Kom så, Flop. Jeg kommer, Bing. Coco. Hej, Bing. Goddag, Charlie. Hej, Bing. Hej, så, Pando. Goddag, Bing. Der er en, der har travlt. Miau. Bing. Er du okay, Bing? Han er okay. Hjerter. Rundt om hjørnet, i ro og mag, venter Bing på Sula i dag. Hoppe til... Vush! Sula er her, Bing. Og hun har noget til dig. Åh, til mig! Sula! Vent her, hoppe til... Bump, bump. Goddag, Sula. Kom ned, Bing. Jeg har de her til dig. Hvad er det? Det er hjerteklistermærker. Og de har din yndlingsfarve. Orange klistermærke til mig, Flop. Det var sødt af dig, Sula. Jeg har også nogle i min yndlingsfarve. Se, pink. Mange tak, Sula. Man kan sætte dem på sin yndlingsting. Jeg vil sætte den på Hoppity. Han er min yndlingsting. Jeg vil sætte et, her. Nej, her. Fordi det her er mit yndlingssted at sidde. Yndlingsbog. Mit yndlingssted at sidde. Yndlingstæppe. Yndlingsvæg. Yndlingsgardin. Yndlingshylde. Min anden yndlingsvæg. Yndlingshistorie. Min yndlingslampe. Kom så, Bing. Lad os gå ud i køkkenet. Jeg vil klistre et på Brenda. Brenda er min yndlingsblender. Ja, hun er også min yndlingsblender. Men jeg har allerede klistret et på. Brenda er vores begge tos yndlings. Ikke også, Flop? Jeg tror godt, at I kan deles om at have hende som yndling. Vi har den samme yndlingsblender, Sula. Min yndlingsmagnet. Mit yndlingssæde i køkkenet at sidde. Pingvinkoppen er min yndlingskop. Min yndlingsmad. Tomater. Ej, tomater kan da ikke være din yndlings. Tomater er jo helt smertet, Sula. Mums, mums. Tomater er min yndlingsmad. De er bare saftige og lækre. Ej, Sula kan godt lide tomater. Ja, Sula kan godt lide tomater. Det er hendes yndlingsmad. Man behøver ikke at have de samme yndlingsting. Hvad er din yndlingsmad, Bing? Smør og ost. Nej, æbler. En. Nej. To. Bananer. Fire. Fem. Seks. Syv. Gulerod. Det er min yndlingsmad. Det er fint, Bing Kanin. Hvad så nu? Hoppe til vush. Og alle mine yndlingsting er oppe på min værelse. Kom ned, Sula. Hvor er Sula? Se. Jeg tror, hun er gået ovenpå. Sula! Jeg er herinde. Kom så, Flop. Okay. Selvfølgelig. Jeg klistrede ikke et på min yndlingsgummisåler. Bump. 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 Bing. Jeg kommer. Jeg har sat et på min gummisåler. Sula! Sula! Jeg er herinde. Flop, Sula er i gang inde på min værelse. Uden mig. Yndlingsseng, yndlingspude, yndlingsklædekasse. Hej, Sabing. Se, det er min yndlingsgardiner. Men det er jo mit værelse. Du har sat klistermærker overalt, Sula. Det ved jeg. Der er jo
jo slet ikke noget, der ikke er klistret til. Jo, der er, Bing. Vi kan sætte klistermærker på vores yndlingskanin. Hobbity Whoosh. Nej! Det er min Hobbity. Hvad? Du må ikke sætte på Hobbity. Man er sød, hvis man deler. Mm. Ja, det har du ret i, Sula. Men måske er det noget særligt med Hobbity. Ja, han er min yndlingsting. Har du en yndlingsting, Sula? Nej. Jo, min søde feflodhest. Nå ja. Og deler du din søde feflodhest med andre? Nej. Hun er min allermest yndlingsting. Mm. Du er min yndlingsting, Hobbity. Og bare så du ved det, så er Hobbity ikke min yndlingskanin. Det er du, Bing. Åh! Det kilder. Det kilder. Sap, sap, det kilder. Du har et hjerte på din hale. Det kilder. Hej. Sula havde hjerteklistermærker med til mig, og vi satte den på alle vores yndlingsting. Og nogle af vores yndlingsting var det samme, og nogle var forskellige. Jeg vil gerne sætte hjerte på Hobbity, men Sula klistrede ikke på før mig. Og det kunne jeg ikke lide. Men Flop sagde, at Hobbity er noget særligt. Så Sula tog klistermærket af og satte det på mig i stedet. Det er svært at date sin yndlingsting. Men det er endnu sværere at dele sin yndlingsting. Yndlingsting. Det er en ting for Bing. Især Hobbity. Kom så, Flop. Jeg kommer, Bing. Coco. Hej, Bing. Goddag, Charlie. Hej, Bing. Hej, så Pando. Goddag, Bing. Der er en, der har travlt. Yeah. Bing. Er du okay, Bing? Ja. Han er okay. Historien. Rundt om hjørnet i ro og mag vil Bing gerne høre en historie i dag. Flop, må jeg bede om en hobby til Whoosh-bog? Hvad? Jeg tror, at badekarret er for vådt til bøger, Bing. Også din hobby til Whoosh-bog. Åh, kom nu, Flop. Jeg vil gerne høre en historie. Okay. Bøger kan ikke lide vand. Så jeg holder bogen herovre. Hobbity Whoosh og Månevogteren. Yeah! Hobbity Whoosh! Hobbity Whoosh tog en lur i sin hængekøje, da han hørte... Gråd! Han hørte gråd! Hobbity gabte. Hobbity kan godt lide at sove. Hvem er det, der græder? Tænkte Hobbity Whoosh. Hvem har brug for min hjælp? Han tror, at det er stjernen, der græder. Mm. Han flyver hen til stjernen. Ja, du har ret. Vandet havde nær ramt Hobbity. Oh. Nå. Hobbity hoppede ud af sin hængekøje. Han strakte sig og råbte... Hobbity Whoosh! Du klasker altså ret meget, og bøger kan ikke så godt lide vand, Bing. Lad os hoppe ud af badet, før Hobbity når op til stjernen. Det er mit yndlingssted. Han siger whoosh, og så... Hvad? Vent. Skal Hobbity ikke have sin kappe på for at sige whoosh? Hobbity whoosh! Okay, lad os så tørre dig. Sådan der. Nu er Hobbity klar til at sige whoosh og rejse op til stjernen. Og hvad sker der så? Må jeg holde bogen? Kom nu. Jeg er ikke våd. Selvfølgelig. Hobbity rejste op til stjernen, men stjernen var meget glad. Så det var ikke stjernen, der græd. Jamen, så lad os se, hvem der græd. Hvad sker der så i bogen? Hobbity kunne stadig høre
Flop! Og så opdagede han, at det rent faktisk var månen, der græd. Han må rejse op til månen! Men har Hobbit ikke brug for noget først? Jo, han har brug for sin rumdragt, og så kan han rejse op til månen! Øre! Hvad sker der så? Hobbit når ikke op til månen, for han sidder fast i en stor tordensky! Stakkels Hobbit! Arme? Det er okay, Flop. Han siger vush og kommer ud af den! Vush! Tordenskyen havde gjort Hobbits kappe så gennemblødt, at han ikke kunne rejse op til månen. Se, Flop! Han drupper helt vildt! Men da Hobbits så begyndte at falde ned gennem skyerne, blæste den varme vind heldigvis Hobbits tør igen. Ja, vinden sagde... Hvad sker der så? Hvor er min bog? Det er min bog! For søren da. Din bog er gennemblødt. Der kommer vand i min bog. Bøger kan ikke så godt lide vand. Kan vi så læse den? Ikke i aften, Bing. Hvorfor ikke? Fordi den er meget våd. Siderne er helt klistret sammen. Bogen har brug for lidt tid at tørre i. Men hvad så med min hobbit-historie? Vi kan altid fortælle historier, Bing. Det har vi ikke brug for bøger til. Kom så, hvad med at vi siger whoosh og rejser ind i seng? Så finder vi vores egen hobbit-historie derinde. Okay. Kom så. Whoosh. Kan du huske, hvad hobbit så gør i historien, Bing? Hobbit rejser op til månen. Nemlig. Og så? Så finder han månevogteren, og månevogteren er ked af det. Jamen, hvorfor er månevogteren ked af det? Fordi han ikke kan falde i søvn. Nemlig. Og Hobbit synger en sød vuggevise for ham. Dum, bum, og så faldt månevogteren i en dyb søvn. Flop. Problemet er løst, sagde Hobbit til Wush. Og så sagde han Wush og rejste hjem igen. Og han puttede sig ned i sin hyggelige hængekøje og sagde... Godnat! Det var en rigtig god historie. Godnat, Bing. Jeg vil gerne læse min bog, Hobbit i Wush og Månevogteren. Og jeg tog min rumdrag på, så jeg kunne sige Wush! Ligesom Hobbit i... Men så røg bogen ned i vandet. Og bøger kan altså ikke lide vand. Men det var okay, fordi hvis man kender historien og har den inde i hovedet, kan man stadig fortælle den, selvom bogen er drivende våd. At fortælle godnat-historier? Det er en ting for Bing. Nå, men godnat, Flop.